tænkt på først at stille et helt enkelt retorisk spørgsmål om, de danske biblioteker er udfordret i dag. Svaret er naturligvis ja. Ja, vi er udfordret. Vi er udfordret af... Vi er udfordret af en lang række tendenser. Vi er selvfølgelig udfordret af, at danskerne ikke helt går på biblioteket, eller så mange danskere går på biblioteket i omfang, de har gjort før. At mange af de unge, de helt unge, de 15-29-årige, vælger andre veje, sådan at fremtidens fødekæde af biblioteksbrugere egentlig har et missing link. Vi har også den her digitale udfordring, den her digitale udvikling, som Vincent egentlig også var lidt inde på, som går meget hurtigere, end vi overhovedet kunne forestille os. De her teknologiske løsninger, som vi har i dag, de vil i princippet være afviklet i løbet af de næste 10-15 år. Så har vi det her informations-overload. Og i øjeblikket, der har vi egentlig mange flere svar, eller mange flere spørgsmål, end vi egentlig har svar. Det vi gør tit, det er, at vi altid kigger andre steder, hvor udviklingen er et andet sted, end hvor vi er. Og tit så kigger vi jo på USA. Og det er lidt interessant at se, at i forhold til andelen af solgte e-bøger, så er den udvikling, der har været de seneste 4 år, faktisk gået bremset lidt og stagneret. Derudover er det ret interessant også at se, at 90% af e-bogslæserne også læser fysiske bøger. Så det her med den tro skare af e-bogslæsere fuldstændig siger nej tak til de fysiske bøger, er måske ikke helt helt så enkelt, som det kunne være. Og så ser vi også en tendens, som vi kommer til at høre mere om i dag også, det er den her eksplosion af selvudgivelser, som vi egentlig også kan fornemme lidt i Europa. I Danmark, der er de tal, vi i hvert fald siger, som vi går og taler om, det er de her lidt ældre OECD-tal, men at e-bogsmarkedet i Danmark kun fylder til 3%. Men lurer mig, om der ikke kommer til at ske noget på det felt også. For takt nogle af de her mange udfordringer, så er tænketanken Fremtidens Biblioteker jo sat i verden. Og har vi svarene på mange af de her udfordringer? Nej, det har vi slet ikke endnu. Men det vi gerne vil, det er at stille de rigtige spørgsmål og udvikle og teste en række modeller. Og det vil vi i princippet gøre sammen med alle, der synes, at biblioteket er en ressource. Det er vigtigt at sige, at fælles for alle tænketankens arbejde er, at vi tror på, at udviklinger og forandringer, det skaber man bedst ved konkrete handlinger. Vi arbejder i princippet i 3 spor, som kommer her. Og jeg synes, vi har gang i rigtig, rigtig meget. På videnssporet så har vi meget fokus på brugerne og ikke-brugerne. Og vi starter her i slutningen af marts, håber jeg på. En segmenteringsanalyse for brugere og ikke-brugere, og hvad det egentlig er, der motiverer dem, hvad er det for nogle barriere, der er, og hvad er det for nogle drivers, der kan gøre, at vi kan få flere brugere på biblioteket. Det er et projekt, som er støttet af Kulturstyrelsens udviklingspulje. Så har vi gang i start op her i april måned, et designantropologisk brugerstudie med Medie- og Journalisterskolen og KU Antropologi, hvor vi kommer til at have 50 studerende, hvis jeg er nede på 4 biblioteker på Sjælland, for at få nogle kvalitative indsigter i brugerne. Så arbejder vi i 5 spor, som I kan se der. Der havde vi den første workshop i slutningen af februar måned. Det kommer vi til at arbejde videre med i 5 værksteder inden for de 5 udviklingsspor, vi har defineret. Så har vi en række debataktiviteter, debatmøder. Det første møde holdt vi i slutningen af januar omkring kulturvaneundersøgelsen og kulturvaneundersøgelsens resultater. Vi kommer til at være på folkemødet. Og det sidste skud på stammen, som det er en arbejdstitel, Next Generation, som er et netværk for fremtidens biblioteksudviklere og debattører. Og det man kan sige, det er, at hele arbejdet er en iterativ proces, det vil sige, at vi har lov til at blive klogere, og vi bliver klogere hele tiden. Både på målet, på midlen og på processen. Og et af de områder, vi skal blive klogere på, det er temaet i dag. Nemlig, hvordan bibliotekerne griber de nye digitale medietyper an. Den nye digitale litteratur, som bliver skabt og produceret på en måde, som vi slet ikke er vant til. Det er nye former, nyt indhold, nye aktører. Og hvad er det egentlig for en rolle, bibliotekerne skal have på det her felt og i den her udvikling? Vi kan gribe chancen at blive the missing link ind til fremtidens litteraturformer og kulturoplevelser. Men vi skal selv tage tæten, så vi ikke bliver sendt til tælling.
Det er en udvikling, der foregår omkring os allerede, og det er samtidig et af de områder, som er udforsket mindst. Og så tror jeg egentlig ikke rigtigt, at jeg vil sige så meget mere andet end at sige, at vi har muligheden i dag for at få en masse nye indsigter. Jeg har et fantastisk panel, der står klar, de tænder, og det er Jon, som er medierådgiver ved Styreslaget, og værsgo til Jon. Tak skal du have. Den der afstemning lige før, jeg synes, jeg kunne læse tallene, som cirka 2/3 tror, at fysisk udlån stadigvæk er størst om 5 år, og 1/3 mener, at elektronisk udlån er størst om 5 år. Jeg kunne godt selv være spørgsmål til at mene det sidste. Langt de fleste af de tal, jeg ser, når jeg ser på tal, de siger, at det galopperer jo det. Og når jeg ser sådan helt sådan privat på det, min egen gamle forældre, sådan nogle 70-årige nogen, at den slags, de lærte mig, den første dansker, der købte min iPad for 3 år, så sagde, se hvor fantastisk det er, at den her kan. De sagde, det der er det veldig fint, men det er ikke noget for os, fordi vi kan godt lide papiret. Min far henter Politikken i aften kl. 23 på sin iPad. Det der er ventet på, at vi kommer næste dag, det synes jeg, det tager lang tid, synes han. Min mor sidder i toget og læser e-bøger på sin iPhone. Så den der træhed med at få folk til at synes, at det faktisk dur, man kan læse på sådan nogle devices, det er ikke den, der bliver bare ja. Det er andre ting, der vil være ja, hvis der er nogen. Jeg hedder Jon Lund, og jeg skal den næste times tid prøve at styre stadens gang op. Vi har rigtig, rigtig spændende paneler for, ligesom at prøve at sætte diskussionen i perspektiv, så har jeg lavet en lille tegning. Den viser sådan en proces fra, at der er nogen, der skriver en bog, så har man den på et bibliotek, og så er der en læser, som sidder og læser den til sidst. Det er sådan, det altid har været, og det er også sådan, det stadigvæk er, men der er sket noget. Det her digitalisering drysser sådan noget støv ned over den her proces, eller får det til at udviske sig eller opbygge sig. Der er nogle sjove effekter. En af dem er, at digitaliseringen gør det meget lettere selv at kunne lave sin bog. Du behøver ikke længere have en forlagskontakt, du behøver ikke længere store processer. Du kan selv med ret få klik være selvlimmer, og det betyder, at mængden af litteratur kommer til at eksplodere. Det er noget af det, vi skal høre om i dag. Vi skal også høre om, hvordan de nye elektroniske skabelsesmåder at lave litteratur på betyder, at der opstår nye formater. En bog er ikke længere bare tekst og en enkelt illustration. De bliver interaktive, de bliver blandet med billeder og videoer og afstemninger og hvad skal jeg? Jeg skal komme efter dig. Så det er en anden aspekt, vi kommer ind på i dag. Bibliotekerne selv kommer i den proces til at stå over for en udfordring, der hedder, hvordan skal vi udvælge mellem alle de her mange 100.000 selvgivende værker, hvor det mest sikkert er noget bras, men noget af det garanterer også er enormt godt. Hvad gør vi der? Eller bibliotekerne skal sige, vi hjælper folk med selvgivning. Vi skal tage en anden rolle på os, end vi har haft tidligere. Vi skal ikke bare formidle litteraturen videre, vi skal være aktive medspillere og skabe et performativt rum for vores brugere og lånere, og det, der engang var læsere. En tredje vinkel, det her digitalisering påvirker processen, det er, at så har vi de enkelte fysiske biblioteker rundt omkring i verden, og lige pludselig så er de også alle sammen på nettet, og dermed kan brugerne dels vælge mange flere forskellige ting fra og til. Men der sker også nogle sådan synergieffekter, når bibliotekerne pludselig kan tage hinanden digitalt i hånden og opnå bedre muligheder for at købe bøger ind, og mere smartere måder for at lave krydsvisninger af hvem, der kan bare få nogle bøger og hjælpe brugerne bare i den led. De her forskellige aspekter er dem, vi kommer ind på næste time, og det sker på den her måde. Først skal vi have Troels fra Saxo Publis til at fortælle om selvudgivelse. Så kommer Mathilde og fortæller som forfatter om, hvordan er det at skulle skabe litteratur med de her nye livmidler. Så har vi Lise fra litteratursiden, som fortæller om det performative rum, og om udvælgelses- og formidlingsprocessen. Og endelig Glenn fra Danskernes Digitale Bibliotek, som fortæller om de gevinster, der faktisk er ved, at biblioteker kan arbejde sammen digitalt. Og mit ord, så vil jeg åbne op for vores største paneldeltagere og indlægsholder, Troels. Måske ikke din mikrofon, der er den, Troels.
Lad os teste. Det lyder sådan. Og jeg kan også se, at din start er kommet frem på skærmen. Her er din styre. Værsgo, fortæl os om selvudgivelse om Saxo Publish. Mange tak skal du have. Den 6. september sidste år, der lancerede netboghandlen, som vi alle sammen kender, Saxo.com, den her udgivelsesplatform, som hedder Saxo Publish, nede i den sorte diamant, hvor jeg sammen med en kendt selvudgiver, der hedder Henrik Frederiksen, uploadede hans første e-bog via vores platform. Og det vi sagde, gjorde, det var, at vi forandrede udgivelse for altid, da vi viste den her platform for lige så mange mennesker, som vi sidder her i dag. Og det gjorde vi, fordi at vi gik ind og udfordrede den her måde at udgive på, den traditionelle udgivelsesmetode, hvor man i gamle dage, der var der en gudsbenådet talent, som var født til at være forfatter nærmest, troede man, som sad ude i den svenske skov og skrev sine store, geniale ord. Hvis han så var heldig, så sendte han det, så var der et forlag, som godt ville kigge på det, og som gerne ville redigere det og investere nogle penge i tryk i det. Hvis det her forlag så var heldig, jamen, så var der nogle boghandlere, som gerne ville købe den her bog ind. Og hvis forfatteren var endnu mere heldig, så var der også nogle læsere, der opdagede det ude i boghandlen, og som måske endda også læste hele bogen færdigt. Vi tænkte, altså, at det her det er den måde, det er foregået på i mange hundrede år. Og det er nærmest stået stille på den måde. Der er ikke sket så mange ændringer ved den her værdikæde. Det gik vi ind og ændrede til det her. Vi gik ind og kottede et par led af, simpelthen på grund af internettets, hvad kan man sige, demokratiserende struktur, som gjorde det muligt for udgiveren eller forfatteren at komme meget tættere på læseren lige pludselig. Så via internettet, jamen så er magten i højere grad i hvert fald begyndt at flytte over til indholdsskaberen, forfatteren, som nu kan styre det hele. Og samtidig kan han også komme i tættere dialog med sine læsere, som han ikke rigtig kendte så godt før, via de sociale medier for eksempel. Så læserne er også blevet meget mere aktive i forhold til forfatterbrandet, kan man kalde det, men også i forhold til indholdet, som bliver diskuteret på alle mulige fora online, men selvfølgelig også i virkeligheden. Men hvad er det her selvudgivelse så egentlig? Jeg har taget et eksempel med. I kender alle sammen Grete Holm. Hun valgte at selvudgive sin seneste roman, som er sin seneste erindring, som hedder Jesus, Penge og Liv. Og det gjorde hun på grund af de ting, jeg kommer ind på nu. Altså, som selvudgiver, så gør du selvfølgelig alt selv. Det vil sige, alt som et forlag før gjorde, det gør du nu selv. Vi har så lavet en platform, hvor det bare er nemt for dig at gøre det. Det er jo ikke alle, der ved, hvad man skal gøre altid, så det prøver vi at fortælle til udgiverne. En af grundene til, at Grete Lise hun valgte at udgive den her selv, det er, fordi hun får fuld kontrol over alt med den her udgivelse. Og det er altså specielt indholdet, som hun kan bestemme, hvad for noget indhold skal være, hvad for noget skal der ikke være. Hun kan også selv vælge sin egen redaktør, og hun kan også selv vælge, hvem der skal designe hendes forside. Hun havde final cut i sidste ende, kan man kalde det. Og hun kan også selv vælge, hvordan den skal distribueres. Alle de her ting er noget, som hun ikke havde kontrol over før. Hun havde indflydelse, men ikke fuld kontrol. Så det er, hvad kan man sige, den vigtigste pointe, det er, at den fulde magt ligger ved forfatteren. Samtidig så kan Grete Lise Holm også nu beholde alle sine rettigheder til sit indhold. Det kunne være, at den her erindringsberetning, den skulle laves om til en tv-serie, som vi har set med Dicte, som vi lige har haft det sidste afsnit. Computerspillet, radioteater, hvem ved? Altså, forestil jer, der er alt muligt, der kan lade sig gøre. Eller hvis den skal sælges til udlandet, jamen, så er det hende, der styrer det. Det er hende, der får alle penge for det, fordi hun har rettighederne til, hvad der skal ske med det her indhold. Og det havde hun ikke før, når hun udgav på den traditionelle måde. Samtidig så får hun også en større indtjening. Vi får alle udgivere 70%, og typisk får man omkring 15%, nogen får en del mere, nogen får en del mindre, og hænger af, hvordan det hænger sammen. Et andet vigtigt element i at selvgive for Grete Lise, det var, at hun kom hurtigere ud på markedet. I stedet for, at hun skulle gennem en proces, som man, lad os nu bare sige, at det var 9 måneder, jamen, så kunne hun gøre det på 9 minutter via vores platform. Og hun kan både udkomme digitalt og fysisk. Selvfølgelig er der lige noget, der skal trykkes, men hun kan sætte det hele i gang på 9 minutter, simpelthen. Så speed to market
er også et vigtigt element i selvi. Samtidig så får hun statistikker på, hvem hendes læser er, og på hende selv. Og det har man aldrig rigtig haft før i så en detaljeret grad i hvert fald, som det her. Og det er jo fordi, at salget foregår digitalt via saxo.com. Og så har vi en masse oplysninger omkring vores købere, som vi så leverer videre til udgiverne. Og det er faktisk ikke ret, det er ikke andre udgiverplatforme, der gør endnu. Så det her, det var og er revolutionerende, simpelthen. Så det er sådan noget som, jamen, hvor bor dine læsere, og hvor gamle er de? Jeg skulle lige så næsten sidst at sige, hvad hedder de? Det må vi så ikke give videre. Altså, hvilken uddannelse har de? Og så videre. Hvad køber de andre bøger også? Så man kan placere sit eget forfatterskab i forhold til alle mulige andre udgivelser. Og det kan man jo få nogle interessante informationer ud af. Det kan være, at man troede, at man blev læst teenager, men det er faktisk kvinder på 45, der læser dit indhold. Samtidig kan du også bruge det til at tilpasse din udgivelsesdato, hvornår sælger jeg mest af mine udgivelser, og så udgive din bog der. Så man bliver sådan en rigtig forretningskvinde, kan man så kalde i det her tilfælde. Før i tiden havde man heller ikke nogen kontrol over prisen. Det har du her. Du kan sætte den til lige, hvad du vil. Du kan faktisk også give den gratis væk. Det er også en del, der har benyttet sig af indtil videre. Og man kan sige, generelt så sætter vores selvudgiver deres udgivelser en del lavere end en almindelig bog. Og det er ikke nødvendigvis bare, fordi man sidder og tænker, at det er dårlig kvalitet, men det er fordi, det er billigere at producere på den her måde. Det går stærkere, og det er hurtigere, og det kan næsten i princippet gøre det gratis. Så derfor var det også en ting, der betød meget. Samtidig så går vi også ind og laver hyppigere udbetalinger. Normalt så udbetaler man en gang eller to gange om året til en forfatter. Men vi gør det hver måned i stedet for. Så man kan ikke sige, at vi har taget alle de ting, man plejer at gøre, og så har vi gjort det modsat. Så nemt var det egentlig, fordi der ikke er blevet innoveret så meget på traditionel måde at udgive på. Og en anden vigtig del, det er, at man kan selv styre sin markedsføring. Og der er kommet mange nye medier, hvor der er mulighed for det, og hvor det kræver meget af selve personen og af forfatteren. Og hvis et forlag skal styre alle de ting, jamen så kan det godt i til at gå langsomt, og det bliver måske ikke lige så godt og personligt. Så derfor er der også en stor fordel i det, at man kan styre sin egen markedsføring. Og det har Grete Lise gjort i høj grad på Bogforum, og hun er også meget aktiv på de sociale medier. Og man kan sige, det er den her platform, som vi har lavet, jamen, den er et resultat af de her tendenser, som jeg lige vil hurtigt gå igennem. Vi kan se, at e-bogsalget det er steget med 200% fra 2010 til 2011. På vores egen platform stiger det med 200-300% om året, og fylder mere og mere af det samlede salg, og vi kan godt se, at det går kun én vej. På Amazon i USA og England, der bliver der solgt flere e-bøger end fysiske bøger nu, og det er altså ret mange. Og det er en meget, meget interessant udvikling at se, at det skift endelig kom. I USA er det 16% af markedet, og altså stiger stadigvæk. Så der er kæmpe potentiale inden for det her, men det tager selvfølgelig tid. Og det starter altid i USA, så kommer det til England, og så kommer det et par år efter til Danmark. Og det er også det, vi kan se, der sker nu. Vi håber på, at den digitale bogs momentum kommer i år. Så det er vi meget spændt på at se. Selvudgivelse stormer også frem. Det er steget med 300% siden 2005 i USA. Og det er faktisk, det består næsten af halvdelen af det samlede trykte fysiske marked. Hvad hedder det? Noget andet vi også kan kigge på, tiden går. Det er et andet spørgsmål, der er relevant at se. Det er så, kan de her selvudgivende titler sælge overhovedet? Og det kan det faktisk godt. Der er en lille tyk 28-årig pige, der hedder Amanda Hocking, som er den første til at sælge 1 million bøger, selvudgivende bøger. Og det gjorde så, at den traditionelle forlagsbranche opdagede hende og faktisk tilbydede hende en kontrakt på 10 millioner kroner. Så der gik det den anden vej rundt, så det kan også være en måde at blive opdaget på og udgive selv. Der er flere, der har solgt over 1 million, en der hedder John Locke også. Og det er igen på Amazon via det, der hedder Kindle Direct Publishing, som er deres selvudgivelsesplatform. Og i det hele taget får vi flere og flere af de her succeshistorier. De har sat priserne lavt, men ikke gratis. Så de har fået folk til at betale, og det er jo meget interessant, at folk gerne vil betale for selvudgivende bøger. I august sidste år havde New York Times bestsellerliste
også 4 selvudgivende bøger eller forfattere på en uge. Så det sælger jeg faktisk. Det er ikke så relevant for læserne, om den er selvudgivende. Eller ej, det er indholdet, det hele kommer ind på, specielt når det er digitalt. Så siger man på engelsk, at content is king. Så altså, her kommer brugeranmeldelser for eksempel også ind og er vigtige. Og det har de så været dygtige til, fordi de er kommet tættere på deres læsere. De skriver ikke til deres forlag, de skriver til deres læsere. De har dem lige foran. Mange af dem udvikler også deres bøger sammen med deres læsere. De rekrutterer dem som testlæsere og bruger dem i stedet for redaktører. Så der var en af vores, der havde 25 testlæsere simpelthen. I Danmark har vi faktisk haft i en periode nummer 1, 2 og 6 inde på vores e-bogs bestsellerliste. Det var selvudgivende bøger. Og jamen, som sagt kan vi se, at der kommer flere og flere til, som er forholdsvis etableret. Altså David Holm er bestemt, Inger Wulf lever også af det, bor i Malaga i Spanien, og en hedder Ines Jacob, foruden Henrik Frederiksen, som har solgt 150.000 bøger. Så jo, det kan godt sælge, men det skal selvfølgelig gøres ordentligt. Det er jo super spændende, jeg kan høre, at der er grund til ikke at sælge din, faktisk. Lige præcis. Tror dig i hvert fald. Du siger, at jeres selvudgivelse er steget 300% siden sidste år. Det lyder meget på mange, og der er en masse kæmpe store tal herfra fra USA, hvor mange selvudgivende titler er der i Danmark lige nu. Altså, vi har kun overblik over, hvor mange der er hos os, men vi er også de største. Og vi har, jeg mener, det er 1200 titler, vi har nu på vores platform. Og de sælger mere, end vi har budgetteret, meget mere, end vi har budgetteret. Og du siger, at Henrik Frederiksen har solgt 150.000 e-bøger igennem jer? Nej, det har han ikke. Det er alt af hans udgivelser, siden han i midt-slut 90'erne begyndte at udgive selv. Men han har så udgivet i september sin første e-bog, Vi Os. Men han har altid selvudgivet fra starten. Og det er kun e-bøger, man kan udgive igennem Saxo Publish, ikke trykte bøger? Jo, det er begge dele faktisk. Det er lige nu kan man udgive digitale bøger gennem os, som man uploader på saxo.com. Og inden for en måned, så bliver det også muligt at kunne udgive fysiske bøger. Troels, tusind tak skal du have. Vi kommer tilbage til dig, til panelet. Nå, så der kommer flere og flere selvudgivende bøger, og mange af dem vil bare være sådan PDF-bladeapplikationer, men andre vil være interaktive og sjove og skægge og have alle mulige elementer i sig. Og en af den slags bøger, det er sådan en, som du har lavet, Mathilde. Ja. Og den vil du gerne fortælle os lidt om. Ja, den er jeg kommet i dag for Alicia. Hvad vil give et lille indblik i? Jeg vil starte med at vise jer et lille uddrag af forordet. Goddag, jeg hedder Mathilde Walter Clark, og jeg er forfatter. Det kan jeg desværre hverken leve eller dø af, så i 2005 satte jeg mig for at finde en mæcen. For dem, der ikke ved det, er en mæcen en rigmand, der støtter kunsten, og trykket ligger på anden stavelse, mæcen. Udgangspunktet var enkelt. Jeg ville bruge et år, og jeg ville tage alle de midler i brug, som jeg kunne med mine få penge. Jeg skrev breve, hængte opslag op, byggede hjemmeside, sendte mails ud, lavede sandwich-skilt, hvad jeg nu kunne. Og hele året gik jeg rundt med en t-shirt, hvor der stod med sen service på brystet og et kontonummer på ryggen, for det tilfælde skyld, at jeg skulle stå på sengen nede i Netto. Det var så foregået. Eller retter en lille del af det, og fordelen ved at lave den her type forord er selvfølgelig, at det er overraskende moment, når man åbner bogen, og det er forfatteren selv, ligesom, der læser forordet højt for en. Men den anden del er, at jeg faktisk kunne bruge den her lille film som en teaser til bogen, som jeg har lagt ud på YouTube og ud på min hjemmeside og ud på bogens hjemmeside med senservice.dk. Og den postede jeg på Facebook og fik i løbet af et døgn sådan noget 300 visninger af filmen eller sådan noget. Ikke? Så det er sådan en måde, man kan få spredt budskabet om, at den her bog findes. Det, som I næsten kan regne ud på baggrund af det her lille snip, I så, er, at bogen handler om det år, hvor jeg ledte efter en mæcen. Og det, der skete, var, at da året var omme, så var jeg tung af historier.
Og jeg havde indsamlet en hel masse materiale, for jeg havde dokumenteret undervejs i form af billeder, i form af film, i form af breve. Jeg havde sendt og modtaget fra kendte rige mænd osv. Og det materiale lagde på en eller anden måde op til at lave dengang i 2006 en smuk coffee table bog og en fysisk udstilling. Og jeg vil ikke trætte jer med den lange, trange forlagshistorie, men hovedsagen er, at det er meget dyrt at lave sådan en bog, fordi det er meget dyrt i tryk. Og der skulle scannes breve ind, og der skulle gøres alle mulige ting, så det hele endte med, at jeg puttede alt det her materiale ind i mit skab. Og der stod det så i 7 år. Gav mig dårlig samvittighed, fordi hver gang jeg åbnede skabet, så havde det sådan, at det var ikke kun mig, der havde lavet det her projekt og den her bog, eller den her bog, det kunne blive, men alle mulige andre mennesker, der havde bidraget til det. Jeg følte på en eller anden måde, det var en slags folkeeje, så jeg ville meget gerne have mulighed for at vise det frem, at stille det til rådighed. Gjorde den digitale udvikling muligt, at jeg kunne hente mapperne ud af skabet og netop lave det som en e-bog, som faktisk kombinerede det og gjorde det meget bedre end at lave en coffee table bog, fordi det ligesom kombinerede det, som jeg havde villet med en fysisk udstilling, nemlig at man kunne fremvise effekterne og at jeg også kunne vise filmene og alle de her ting. Så på en måde havde jeg noget materiale, der var fuldstændig velegnet til at udnytte e-bogens muligheder. Jeg har valgt at lave den i det, der hedder Apples format, der hedder iBooks Author, som er et meget avanceret sådan, format, som kunne rumme de her ting. Jeg har tænkt mig bare at vise jer sådan lidt hurtigt, guide jer igennem bogen. Det her, der ligger forneden, det vil jer, der kender iPad'en, I vil forstå med det samme, at det er forskellige kapitler. Og den måde, jeg havde organiseret det på, det er, at man både kan læse den ligesom lineært, altså alle de her kapitler fornede, som er en historie og sådan noget dokumentation, der ligger frem. Så alt er ligesom tilrettelagt, så når man får en historie, som jeg har puttet ud i noget givet en farve, og jeg har så farvekodet det efter de forskellige typer af mæcener. Rigmændene er grå, kongehuset er rødt, Brian, som repræsenterer staten, Brian Mikkelsen, er sort, og så videre, sådan, så man hurtigt, ligesom når man bladrer igennem, både kan læse den lineært, men også sige, gud, jeg vil gerne egentlig se, hvad siger kongehuset, ikke? Så kan man med det samme gå ind og ligesom få en historie om prins Henrik. Det her kapitel kan man gå ind og downloade gratis, så hvis I har lyst til at se, hvad prins Henrik sagde, da jeg skrev til ham, så kan I finde det ude på iBooks. Det, som man også kan, det var, at jeg på en meget sådan, sjovere måde, synes jeg, at jeg kunne vise brevene, f.eks. her Mærsks brev, hvor jeg sådan, scanner dem ind, og man har ligesom, den der taktile fornemmelse af, at man kan se, at papiret har været bøjet, og hans underskrift, som på en eller anden måde ligner en aktiekurve. Og så var der den anden ting, er, at jeg kunne lave sådan nogle billedgallerier. Altså, bogen er på 192 sider, men hele det her sidebegreb giver på en eller anden måde ikke rigtig nogen mening, når man snakker om en e-bog, fordi, som I kan se, så er der sådan nogle af stederne, hvor der kan være mange ting på siderne. Det her, det er faktisk, jeg må heller lige vise hele kapitlet. Det er et kapitel, der handler om, at jeg gik rundt i København og satte opslag op. Det her, det er så forsiden af opslagene, og så fordi, at jeg var en fattig forfatter, så brugte jeg gamle manuskriptsider. Så det er bagsiden af opslagene. Og her kan jeg så vise bare på et enkelt opslag i bogen, så det er bare en side i bogen, som i virkeligheden er 27 sider, fordi der kunne jeg sådan hurtigt vise alle de steder, hvor jeg har været rundt og hænge opslag ud. Og ligesådan en anden kategori af opslag, som er ude på toiletter, offentlige toiletter og caféers toiletter osv., kunne jeg ligesom give folk et hurtigt overblik. Så måske ville have været for meget af det gode, hvis jeg ligesom skulle dedikere en helt ny side til hver af de her ting. Og så kan den jo, som I også kan se, rumme film. Her er det, der skete, var, at jeg skrev utrolig mange breve til Brian Mikkelsen, og han begyndte faktisk at svare på nogle af de her breve. Og på et tidspunkt så satte TV Lorry et møde op med mig og Brian Mikkelsen, som jeg jo så også kunne, som blev vist i tv, og som jeg så også kunne... Man kan hjælpe fattige børn i Afrika som sponsor, men hvorfor ikke hjælpe en fattig kunstner på Nørrebro? Mød en forfatter, der fik en fiks idé. Men... Så kan jeg lige
lige spole lidt frem, så I kan se, hvad der kom ud af det. Du mister en masse penge i to stykker, og så bliver de kanaliseret ud med hjælp af det, som, vi, som du ved, ved barmslængdeorganer. Heller ingen kulturmidler denne gang, men se nu her. Til nu kan bidrage som en scene. Hvor er du så? Så passer det. Så værsgo, hvor heller du. Tak, tak. Så fik jeg svært 100 kroner her fra hjemme. Favoritmæssigen er i hus. Det er godt nok ikke Kunstfondens 3-årige arbejdslegat, men det er da en begyndelse. Og alt sammen. Jeg kan lige vise det sidste, der foregik, nemlig snip, snap, snude. Noget af det, jeg ville have vist på den fysiske udstilling, var 41 syltetøjsglas med penge fra mæcener, hvor man så her lidt interaktivt kan zoome ind og se, at Jussi Adler Olsen dengang, han var en ukendt og fattig forfatter, faktisk gav mig 10 kroner. Det er jo fantastisk. Mathilde, ja? Som sådan som litterært værk, og sådan en interaktiv bog med billeder af alle de steder, hvor du har sat din mæcensøges opsæt op. Er det så godt udtryksmiddel som en gammeldags bog, kun med bogstaver? Altså, det er jo to meget forskellige ting. Jeg vil ikke sige, det ene er bedre end det andet, men jeg vil sige, at den her bog, altså med det materiale og de ting, altså det projekt, jeg skulle fremvise, og det materiale, jeg havde, og det historie, jeg skulle fortælle, var det klart bedre for mig at fortælle den på den her måde. Så der lige pludselig er det, at man kunne vise den digitalt sådan her, gjorde, at jeg kunne vise det på den måde, som var på en måde meget mere oplagt, end jeg var klar over dengang i 2006, hvor det ikke fandtes. Ikke? Men jeg har intet imod, altså jeg skriver jo selv både romaner og fortællinger, og har tænkt mig at blive ved med at gøre det i de traditionelle formater også. Men jeg synes, at den der sammenstilling, hvor man hele tiden siger, som om, at det er to vidt forskellige ting, og det er enten det ene eller det andet, der har jeg det sådan, den her teknologi giver nogle flere muligheder for at lave nogle anderledes og nogle mere vilde projekter, sideløbende med de mere traditionelle udgivelser. Fantastisk. Tak skal du have, Mathilde. Selv tak. Det var jo sådan over i den del af fødekæden, der hedder, hvordan laver man en bog i dag, og hvordan får man den. Nu skal vi så et skridt videre, Lise, over til biblioteksvinklen og spørge, hvad gør vi så med alle de her nye selvbegivninger? Og hvad gør vi med de her nye kreative formater? Hvordan kan vi skille fra kanel? Og er der helt nye opgaver, som bibliotekerne ikke bør begynde at tage på sig? Lise, du er fra litteratursiden.dk, og du er chefredaktør. Yes. I biblioteksloven, der hedder det, at vi skal stille materiale til rådighed. Men spørgsmålet er jo, hvis biblioteket overhovedet skal have en fremtid, hvor vi jo alle sammen kan finde digitale materialer på nettet, om ikke vi har to helt væsentlige opgaver. For det første at vurdere, man kan sige, der kommer flere og flere selvudgivelser, er det ikke bibliotekernes opgave at gå ind og vurdere, hvad er godt at være skudt, at være skidt, og for det andet at formidle den her litteratur til borgerne. Hvis vi lige går et skridt tilbage til Vincent her i formiddags, han sluttede jo af med at sige, at en af de allervigtigste opgaver, som han så for biblioteket fremover, det var jo netop den her filtrering. Fordi der kommer mere og mere indhold på nettet, jamen så er det bibliotekernes opgave i virkeligheden at gå ind og filtrere i den her proces. Og det synes jeg er helt, kan man sige, det er helt rigtigt nu, fordi bibliotekarerne har jo lige præcis kompetencerne til at gøre det her. Og de møder lånerne, møder borgerne ude i de fysiske rum, så derfor har de en helt unik mulighed. De er helt tæt på borgeren, de er tæt på borgerens læseoplevelse og finder ud af den her vurdering også af, hvad der er godt og skidt. De har kompetencen. Og først og fremmest er det jo der, hvor man kan sige, at bibliotekerne for mig at se har en eksistensberettigelse i forhold til de kommercielle aktører. Fordi hvad er det ellers, hvis vi bare stiller noget til rådighed? Er det det samme, som de kommercielle aktører tilbyder? Og man kan sige, for mig at sige, så kræver den her vurdering af både professionalisme og uafhængighed og troværdighed. Og det mener jeg, bibliotekerne har. Men det skal jeg lige vende tilbage til. Fordi det andet i det her, det er jo så, at fordi biblioteket jo som et af de eneste, kan man sige, aktører nu, er meget, meget tæt på borgeren i det fysiske rum, så har vi faktisk også et potentiale naturligvis til at gå ind i den proces, som vi nu har hørt om, i forhold til at få brugerne til at skrive litteratur.
kan man sige, hele litteraturproduktionen i det performative rum. Og det skal jeg vende tilbage til lige om lidt, fordi jeg ser også nogle problemer i, at vi som biblioteker går ind og samarbejder med kommercielle aktører omkring det her. Men for at vende tilbage til vurderingen. Man kan sige, at bibliotekernes vurdering er for mig at se, bliver mere og mere kompleks, fordi vi har jo på den ene side selvudgivelser, der kommer et væld af selvudgivelser. Der er jo ingen tvivl om, at man ser udviklingen i USA, det vil eksplodere med selvudgivelser. Og der er jo ingen tvivl om, at det vil være, kan man sige, svingende kvalitet på det her. Og så har vi på den anden side meget originale værker, som det jo også er vigtigt, at biblioteket får øje på og formidler videre og får ind i systemet. Det er jo et problem, at biblioteket ikke stiller et værk som Mathilde Wold og Clarks til rådighed for borgerne. Et andet eksempel er et af sidste års nominerede værker, bøger til Kavlingprisen, Kuppet hed den. Den udkom kun som e-bog på forlaget Zetland. Den bog, som var et vigtigt bidrag til samfundsdebatten, den stillede vi ikke til rådighed i bibliotekerne. Det synes jeg er et problem. Og det får mig så også til at sige, at jeg tænker, at der er bibliotekerne skal kigge mere på, kan man sige, lektørudtagelserne, at der måske er en god balance i forhold til, er det i virkeligheden den bedste litteratur, der i øjeblikket gives lektørudtagelser af. Der er jo helt indlysende nogle digitale ting, som vi ikke får indfanget, fordi der ikke gives lektørudtagelser af ting, der, eller bøger, der alene udkommer digitalt. På den anden side skrives der lektørudtagelser af bøger, papirbøger, af, kan man sige, meget svingende kvalitet. Bøger, som jeg vil skynde mig at sige, at vi ikke anmelder på litteratursiden, fordi vi simpelthen synes, de er for dårlige. For det andet, så kan man sige, at vi har det helt unikke, bibliotekerne kan. Det er jo den her personlige formidling. Bibliotekaren oplever, møder borgeren i det fysiske rum, er meget tæt på hans læseoplevelse og på, hvad man siger, hvad der rører sig i læseren. Det vil sige, at de kan på en helt særlig måde fornemme og vejlede borgeren til, hvad er den næste bog, du skal læse. Det her personlige møde, som i rådet er i det fysiske og det digitale bibliotek, det tror jeg er utrolig vigtigt for bibliotekerne at holde fast i, fordi det er der, hvor vi kan noget særligt i forhold til, kan man sige, de kommercielle. Det er noget af det, der giver os en eksistensberettelse fremover. Samtidig, så hvis vi så går ind i det potentiale, vi har som bibliotek i forhold til tilgivelsen, som Rolle Clark også var inde på, så kan man sige, at vi har jo haft en politisk prioritering af det såkaldte performative rum, som jo blev fremstillet i firmusmodellen i Kulturstyrelsens rapport Folkebiblioteket i Videnssamfundet for nogle år siden. Og der var performance-rummet jo det afgørende nye i den her model, fordi der var en vigtighed, et fokus på, at brugerne var aktive, man skulle få brugerne til at være aktive, skabe indhold, skulle styrke kreativitet og innovation, og samtidig var det også med til at styrke læring og medborgerskab. Og det, man jo erfarer nu ude på bibliotekerne, det er jo, at det her, hvis man virkelig skal få det her performance-rum til at fungere og give noget afsæt, så skal det i høj grad faciliteres. På litteratursiden, der har vi jo fået brugerne til at producere mere og mere indhold, og på den måde har vi, kan man sige, også styrket det performative rum. Og vi kan så også se den tendens, at der faktisk udkommer mere og mere, der bliver publiceret egentlige litterære tekster på sitet. Og det har selvfølgelig også fået os til at overveje, og det har vi en dialog om i øjeblikket, jamen er det også en vej, vi skal gå ud af, og i virkeligheden bliver en platform for en sådan publicering og deling af tekster. Der jeg bare tror, at vi som bibliotek eller litteratursiden skal gøre sådan nogle overvejelser, inden vi starter det, er jo, jamen, hvordan skal vi kvalitetssikre det her forum, hvordan skal vi som redaktion gå ind og styre, hvad der skal med, og hvordan kunne man måske bruge brugerne i den her proces. Og selvfølgelig er jeg i tvivl om, at vi kan bruge brugerne, men samtidig ser jeg også, for lige at gå tilbage til Vincents pointe, hvis man alene baserer det på brugernes valg og fravalg, så ser vi jo lemmingeeffekten, boblerne. Og det kan man jo også se i USA. Der foregår det jo rigtig meget den her udvalgelse via brugerne, men det er nogle bestemte genrer, som favoriseres. Det er fantasy, det er den nye erotiske bølge. Det er helt klart nogle bestemte genrer, som så lige er bobler lige for tiden. Og så er der andre genrer, som måske negligeres, det man ikke lige får øje på. Også hvis vi tænker tilbage til formiddagens
oplæg, litteraturen finder sted, som jo sætter fokus på det projekt her, som sætter fokus på den nye digitale litteratur, performance-litteratur. Jamen, det er jo også en litteratur, som man måske ikke får øje på, eller bruger måske nødvendigvis af dem, der bliver stemt op. Så derfor tror jeg, at bibliotekerne har en rolle i forhold til at formidle, hvad der er godt og skidt. Samtidig så vil jeg så lige slutte af med at sige, at jeg tænker, at der er ingen tvivl om, at vi skal gå ind i den her proces, og måske i forhold til også netop at styrke hele læringsdelen, men jeg ser en fare i et samarbejde med kommercielle aktører, som Saxo Publishers og Books On Demand. Fordi som jeg ser det, og har hørt, jamen, så er der jo tænkt en forretningsmodel, hvor biblioteket i virkeligheden skal ind og agere redaktør på brugende stof. De skal ind og udvælge, hvad er godt og hvad er skidt, og hvad skal udgives. Og bibliotekerne skal måske også i virkeligheden ind og distribuere det her. Det vil sige, at biblioteket får reelt en forlæggerrolle. Og jeg vil påstå, at hvis vi som bibliotek går ind og agerer tekster, redaktør på tekster, som så udgives på Saxo, så tjener de kommercielle aktører i virkeligheden på, at bibliotekerne laver gratis redaktørarbejde. Og der vil jeg så stille spørgsmålstegn ved, om ikke vi mere skal bruge ressourcerne på faktisk at finde frem til den virkelig gode litteratur og gøre det tilgængeligt uanset format, og så formidle den over for vores brugere. Spændende, Lise. Men fortæl mig, sådan noget som forfatterværksteder i biblioteker, er det noget, du synes er en god idé overhovedet? Jeg synes, det er godt i forhold til, at man kan sige, at vi skal... Jeg synes jo helt klart, at vi skal få brugerne til at være aktive, og det er også en vigtig del af bibliotekets opgave. Vi er jo så gode til at facilitere møder. Altså selv det der fysiske møde med borgeren i det fysiske biblioteksrum, det synes jeg er vigtigt, at det synes, vi skal gøre meget mere ud af, end vi gør i dag, også i forhold til debatter og styrke hele den demokratiske proces, som Vincent også var inde på. Og jeg synes også, det er fint at facilitere de her ting. Jeg tror måske bare, at man så skal tænke det mere som, altså det er jo, hvis vi skal ind til bibliotek og vurdere også tekster, og der kommer jo tonsvis af tekster, du ved hvor meget, i virkeligheden det er jo meget populært, der er jo utrolig mange mennesker, der gerne vil give en bog. Og det er fint nok, men spørgsmålet er, om de bibliotekerne skal ind og kvalitetsvurdere og bruge ressourcer. Jeg tror, at det er vigtigt, at man ikke ser det som en litteraturformidlingsopgave, sådan at det er mere end måske et spørgsmål om noget læring og noget medborgerskab og inddragelse. Og så skal man i hvert fald være opmærksom på, at det her, det kræver rigtig mange ressourcer. Og jeg mener også, at man skal virkelig ikke undervurdere forlagenes rolle. Altså, vi vil rigtig gerne gå og tro, at forlag, at et forfatter går og skriver noget, og det er stort set det, vi læser i en bog. Men faktum er jo, at forlagene, det led, som I jo springer over på Saxo Publis, de har jo en utrolig stor indflydelse på den endelige bog. Lise, det bliver til en afslutningsreplik for din indlæg her. Vi går videre i teksten til Ben. Ja. Og Glenn, du er fra Danskernes Digitale Bibliotek. Så nu skal vi skridt videre. Nu er vi ikke bare fra forfattere og forlag til biblioteket. Nu er vi postbibliotek, eller metabibliotek, eller biblioteker i fællesskab. Måske. Du skal også have fortælle mig om, hvordan I ser digitale udfordringer og muligheder fra Danskernes Digitale Bibliotek. Værsgo. Mange tak. Nu har vi jo været inde på, hvad der er nye trends med selvudgivelser. Vi har også set, hvordan man kan kombinere medier og anvende dem på en ny måde. Vi har hørt lidt om, hvordan man egentlig på bibliotekerne kan håndtere nogle af de her ting. Og det, jeg sådan vil prøve at få os lidt tilbage til, eller i hvert fald ned i maskinrummet, fordi hvordan er det egentlig, vi som biblioteker imødegår de udfordringer, nu skal lige finde ud af, hvordan og der er jo Danskernes Digitale Bibliotek, hvor jeg står som ansvarlig for sekretariatet. Det er selvfølgelig meget mere end det sekretariat. Vi er egentlig bare noget rugbrød til at få nogle af tingene til at hænge sammen. Det er det rigtig godt samarbejde mellem staten via Kulturministeriet og så kommunerne, som jo er mange af jer, altså biblioteker.
Jeg tror ikke, at DDB i hvert fald ikke i sig selv er svaret på alle de udfordringer, vi står overfor, men jeg tror til gengæld, at vi har et godt afsæt og et fundament for i hvert fald at kunne imødekomme nogle af de udfordringer, vi står overfor. For det er et stort mundfuld for det enkelte bibliotek, den verden, vi står overfor. Og det, jeg i hvert fald sådan lige opsummeret mener, der er behov for, det er øget samarbejde. Og øget samarbejde er også fordi, at I er jo rigtig gode til at samarbejde i forvejen, men det kan vi intensivere. Vi kan gå ind og kigge på indkøbssamarbejde, som vi jo selvfølgelig også skal, og kigge på, at der er forretningsmodeller, der hele tiden udvikler sig, der er nye måder at kombinere de her ting på. Rettighederne er også meget svære at håndtere efterhånden, så det er der behov for samarbejde omkring. Der er også i forhold til IT, i løsninger, i forhold til infrastruktur, er der også behov for, at vi går sammen. Og ikke mindst selvfølgelig i forhold til formidling. Der er jo ingen grund til, at vi laver den samme rutineformidling, det er måske grimt sagt, men i hvert fald den samme formidling på 97 biblioteker rundt om i landet. I stedet for kan vi lave det et sted, nogle af tingene, og så kan vi distribuere det ud til alle andre. Noget, der også er vigtigt, det er, at vi hele tiden tænker nyt. Der Mathilde var inde på, at den bog, hun har udgivet, den kan faktisk ikke i øjeblikket i hvert fald komme på bibliotekerne, fordi vi har ikke platformen til at understøtte det. Så der skal vi hele tiden være med, vi skal være innovative, vi skal finde ud af, hvad det er for en ny verden, vi skal understøtte. Og så det hele skal jo også i den moderne verden, vi er i, hvor budgetterne hele tiden bliver presset, jamen der skal det også være effektivt. Og fleksibel er igen også det her med, at vi egentlig skal have en platform, der kan imødekomme, nu er det en iPad i dag, men det kan være, det er noget helt andet i morgen, der egentlig gør sig gældende af teknologi, og det skal vi hele tiden være klar til at kunne imødegå. Og i virkeligheden er det jo faktisk det, jeg samlet ser som danskernes digitale bibliotek, det at vi prøver at ruste os her mod fremtiden og gøre det i samarbejde. Og hvad giver det så egentlig borgerne? Ja, det jeg ser det som, det er, at det skal give borgerne nogle bedre løsninger. Og hvorfor gør det så det? Fordi det er jo nemt at sige. Men det gør det, fordi vi skaber en tilgængelighed. Vi gør simpelthen de her tilbud, bibliotekstilbudene, tilgængelige, der hvor borgeren er, og hele tiden flytter de sig rundt. Og vi gør netop med den her fleksible platform, at vi udstiller den her information, således at de platforme, som borgerne så benytter sig af, der kan de også hente den her information. Noget andet er også, og det var også noget, det lige så ind på, at vi sikrer hele tiden, at den information den er relevant og målrettet borgerne. Vi behøver ikke nødvendigvis at smide, det er ikke et spørgsmål om mængden, vi får smidt i hovedet af information og forskellige materialer, men det her med at gå ind og kigge på, hvad er det egentlig, der er relevant for dem? Og der kan vi formidlingsmæssigt gå ind og gøre nogle ting, vi kan have en masse statistikker. Det er også noget af det, vi vil have meget fokus på i DDB, og få lavet statistikker, så vi kan se, hvad er det, brugerne de gør, hvordan bevæger de sig rundt, hvad er det for noget materiale, hvad er det for noget formidling, der dur i forhold til dem, og hvad er det, der ikke dur. Så hele tiden blive klogere på det. Vi har også den her unikke mulighed for at knytte det nationale, eller det, hvad skal vi kalde det centrale, sammen med det lokale, og det er hele tiden det at skabe relationer mellem materialet, sådan så vi. Det kan være, at man ender at høre noget musik, og så lige tilfældigvis den kunstner, der så spiller det her musik, er så også giver koncert i det lokale kulturhus i morgen eller et eller andet, og får koblet de der ting sammen, så vi hele tiden giver borgerne noget målrettet, som de kan bruge til noget. Det er utrolig vigtigt. Så er der også sammenhængende løsninger. Og med sammenhængende løsninger er det her med, at vi igen for at bygge en infrastruktur, hvor borgerne ikke sådan skal hoppe fra forskellige sider og logge sig på flere gange. De skal simpelthen have det sømløst, sådan så de er i den kontekst, som de har valgt at være, og der får de egentlig lov til at blive. Så stiller vi bare den information og de materialer til rådighed for dem, som de så har brug for i den kontekst. Så er der også det her med inddragelse. Det kan selvfølgelig godt måske blive for meget af det gode, men jeg tror, det er meget væsentligt også, at vi får borgerne med til at skabe både indhold, skabe noget formidling, hjælpe hinanden med at finde ud af, hvad kan være godt og hvad kan være skidt af forskellige litteratur. I hvert fald at få dem inddraget, og vi kan også bruge borgerne til at lave relationer mellem forskellige materialer, og
snakker vi sådan noget som kulturarv, så er et godt eksempel også fra Danmarks Radio, hvor man havde en masse lydoptagelser, men hvor man egentlig ikke kunne finde ud af, hvem der speakede på de her lydoptagelser. Og det lagde man så ud, og via det, der så smart hedder crowdsourcing, så fandt man faktisk ud af, hvilke speakere der var på de enkelte lydoptagelser. Det er så også noget, her vi kan skabe de her relationer og få borgerne til at hjælpe os med det. Attraktivt og inspirerende skal det også være, og det var også noget, det Lise var inde på, det der med, at vi som biblioteker kan jo netop gå ind og gøre den her forskel. Vi kan gøre det mere attraktivt, og der er også noget, vi er også tilbage til Mathildes med, at vi skal have alle de nye ting og de spændende ting, der er der, de skal være tilgængelige, sådan så borgerne kan få dem. Og med det inspirerende, der mener jeg netop, at jeg kan i hvert fald huske de situationer, hvor jeg har været på det fysiske bibliotek, og kommer ned egentlig for at låne en krimi, eller også det er alle andre låner, men hvor jeg så kommer hjem med tre andre bøger, som ikke var krimier. Og det er den der inspiration, der også skal være rum til, og det er, i det hele taget, så er det jo det, vi skaber via samarbejde. Og det kan jeg så sige, jamen, hvorfor kommer det ikke bare af sig selv? Det gør det ikke, fordi hvis vi bruger tiden, og vi bruger det her samarbejde på at lave fælles løsninger, så bliver der også mere rum til at gå ind og lave det inspirerende og bruge tiden på det. Så man kan sige, altså alt det kedelige, det centrale driften af de her løsninger og sørge for, at det bliver vedligeholdt og up to date og alle de her ting, det kan vi gøre centralt. Det er der ingen grund til, at man skal bruge tid på de enkelte biblioteker. Og det er jo netop derfor, vi laver det her i fællesskab og samarbejde om det. Det er også det, nu er det endelig lykkes for DDB at få en vision, og det er netop nogle af de ting, vi lægger vægt på her, at jamen, det er for at give borgeren nogle unikke muligheder for at ligesom at begå sig i det moderne videnssamfund. Og det er netop det her med at samle de offentlige tilbud, styrke det, gøre det tilgængeligt også synligt, fordi det er vigtigt, at de her ting også er synlige for borgerne. Og det er netop det her med at være de steder, hvor borgerne også er. Og det er selvfølgelig vigtigt, at de har den aktuelle og de udvalgte. Det var også det, vi kom tilbage til. Altså det her, de skal ikke nødvendigvis have alt information, og det er jo heller ikke, vi har jo ikke råd til at stille alt til rådighed, men vi udvælger det, som vi er bedst til netop at finde ud af, hvad kunne være relevant for den her borger. Og de er selvfølgelig også selv med til at udvælge det, de synes, der er interessant. Så vores vision jo er, at vi frem mod 2015, det er jo sådan i hvert fald den deadline, man har sat for Danskernes Digitale Bibliotek indtil videre, jamen der vil vi skabe den her fleksible og ressourceeffektive platform, så vi giver jer som biblioteker bedre mulighed for at fokusere på det, der er så væsentligt i fremtiden, netop formidling, og gøre en forskel i forhold til formidlingen af de her materialer. Og vi skal også gøre de digitale tilbud udbredt, gøre dem mere synlige, sådan, så vi sikrer, at folk også anvender dem. Og så sidst, men ikke mindst, så skal vi huske at have borgerne med hele tiden og inddrage dem i de ting, vi laver. Super. Det var det. Altid. Så kan vi om 2 år, i 2015, så kan du tage en lille taske til alle landets biblioteker og sige, kære biblioteksvenner, her har jeg en gave til jer. Pop den ind i jeres server, og så har I Danskernes Digitale Bibliotek. Jeg vil håbe, at vi har noget, der er før. Altså, vores planer er, at vi egentlig alle jer biblioteker, I får sådan et tilbud, en bindende tilslutnings- eller samarbejdsaftale her 1. September i år, med henblik på, at vi egentlig starter samarbejdet for alvor per 1. 2014. Så der skulle gerne være, vi ikke hele Danskernes Digitale Bibliotek, men i hvert fald det, vi har valgt at starte med i første omgang. Og det skulle helst også være noget, som alle kan bruge. Der skal også være noget at arbejde videre med indtil 15. Jeg vil også gerne forstå, at du sagde noget om crowdsourcing, at man kunne lægge de her lydklip fra Danmarks Radio på nettet, så kunne alle borgerne derude, de kendte måske stemmen, ja, det var ham, jeg hørte i 1956, det var sådan og sådan. Så får man bare tusindvis af danskere engageret i at prøve at være med til at give oplysninger, så kan man få nogle fede oplysninger ved at crowdsource, at spørge. Er det noget, der bliver indbygget
i danskernes digitale bibliotek, og hvordan? Altså jeg vil sige, det vi bygger ind i danskernes digitale bibliotek, er jo det, der også er efterspørgsel efter ude hos bibliotekerne. Vi laver som udgangspunkt ikke noget af os selv. Men det kunne jeg forestille mig, at det er det, vi ligesom laver nogle platforme til, at man kan gøre det her. Hvis man har behovet, så at vi laver en community-platform, hvor I så kan bruge den til det, du ønsker, og inddrage borgerne på den måde, som vi har ønsket om. Og det er nogle af de ting, vi jo netop kan gøre ved at gøre det i fællesskab, i stedet for, at vi alle sammen skal gøre det. Det var vores fire panelsager. Jeg skal med alle sammen med en hånd til. Fordi nu skal vi gå for næste del af vores seance her, nemlig vi skal til at snakke sammen. Hvis I sidder derude og har nogle ting, I gerne vil spørge lidt om, så må I gerne række hånden i vejret, så skal jeg prøve at se, om jeg kan få nogle af spørgsmålene med. Men jeg tror, jeg vil prøve at starte med at spørge dig, Mathilde. Din bog med sindssyges, den kan man ikke gå hen på biblioteket og tage ned fra hylden i dag. Nej. Hvorfor kan man ikke det? Jamen, som I også blev inde på, så er der ikke den teknologi, hvis det ikke til rådighed, meget bekendt på bibliotekerne, at man kan låne den type bøger, som har de ting i sig, som min bog har. Så det, jeg tror, det er et spørgsmål om teknik. Fordi på e-reolen, der kan man læse sådan almindelige bladre bøger, men de kan ikke håndtere de der komplekse formater, som du arbejder med. Altså det her format, det her iBooks-formatet, det er lavet til at blive læst på en iPad. Så det er også kun begrænset til den platform. Man skal have en iPad for at læse den. Og jeg ved faktisk ikke, om meget bekendt har bibliotekerne ikke sådan en ordning, at man kan låne den her type bøger. Men er det ikke et problem, synes I, at vi er afskåret i dag fra at videreformidle væsentligt ny dansk litteratur? Det er et kolossalt problem. Det med, jeg mener, at der er en ubalance, at vi bruger i virkeligheden ressourcerne forkert i forhold til, at der er noget litteratur, vi måske bruger tid på at formidle og sætte ind i vores system, mens at der er andet original litteratur, som også lidt bliver skitseret i via projektet, der tror, finder sted for mig, som går bibliotekerne forbi, og dermed borgerne forbi. Ja, jeg vil så sige, at jeg har ikke lige 100% overblik om, der findes den her teknologi i dag, men det er jo i hvert fald interessant så at få den udviklet, så vi netop kan imødekomme de behov, der er. Og der har vi jo det nye EPUB3-format, som meget gerne skulle kunne håndtere netop de ting, som din bog gør. Som er et nyt standardformat, som ikke skal gå i sync med Apple også, bagefter med Amazon, bagefter med Microsoft, men der kommer et nyt, siger du, standardformat, som alle principper skulle kunne opse i. Ja, gerne. Det er det, man sigter efter i hvert fald med EPUB 3-formatet, som skal kunne håndtere lyd, billeder, film, animationer for den sags skyld også. Men altså, det bliver meget teknisk, men jeg vil bare sige til det, at jeg er godt klar over, at der findes nogle andre formater, men det, der er med det, jeg har lavet, det er, at der findes et program, som gør det let for mig at lave en bog i det her format, ikke? Fordi det er fint nok, at der findes formater, som kan sådan nogle ting, men hvis det kræver programmører, hvis det kræver, du ved, uddannelser, hvis det kræver alle de her ting, så bliver det lige pludselig dyrt at lave. Og jeg havde sådan, det var vigtigt for mig, at det var muligt for mig selv at lave derhjemme, og det kunne jeg i den her iBooks author. For du kaldte det formelt avanceret, da du præsenterede det, men i virkeligheden er det jo bare at tage en lille film op. Det er let, altså let i gåsøjne, man skal kunne nogle ting, ikke? Men det er relativt let. Jeg er ikke programmør, men jeg ved nogle ting om, hvordan man designer og sådan noget, ikke? Og med god tid på hånden har det lykkedes mig selv fuldstændigt at lave den her bog. Og det ville jeg ikke kunne i det der EPUB 3-format, fordi det kræver noget programmørviden. Men mindre, at vi som netop platform påtager os den opgave og gør det nemt for alle at udgive i alle slags formater. Mm. Og så er det netop vores opgave, at vi skal ind og uddanne folk. Og ikke kun i det rent tekniske, men også, som du sagde, altså i at lave kvalitetsindhold. Jeg synes, man har en tendens til at sætte lighedstegn mellem selvudgivelser og dårlig kvalitet. Men der er også noget dårlig kvalitet. Men der er, også god kvalitet. Men det er det, vi skal gå ind og uddanne folk i at lave god kvalitet. Vi skal tilvende dem og finde en redaktør. Hvis ikke de har råd til en, måske kan de bytte sig til tjenesten med, at de kan korrekturlæse en anden persons indhold, eller at de kan finde testlæsere, finde 25 testlæsere, som en af vores selvudgivere går, og bruge dem til at være redaktør og give dem forskellige opgaver.
Og det er den opgave, vi gerne have bibliotekerne faciliterer. Nej, det er det, vi skal gøre. Det er vores opgave at uddanne folk. Men vi kunne godt forestille os, at i fremtiden, fordi selvudgivelsen bliver så dominerende, at biblioteker, som normalt ellers kun har, eller ikke kun, men som normalt har hjulpet borgerne i at navigere og filtrere i eksisterende indhold, også assistere dem i at skabe indhold. Så hvor I nu har i dag har skrive og læseklubber, så kunne The Missing Link, som Lotte også nævnt, være udgiverklubber, for eksempel. Hvis jeg må prøve at følge op, Lise, fordi dels er det processen, hvor du siger, skal bibliotekerne gå ind og hjælpe folk med at lave kommercielle udgivelser. Er det vores opgave at gøre det, som forlagene gjorde i gamle dage? Det siger du, det synes du ikke sådan ubetinget, at det er. Men på den anden side, så har vi også den udfordring, at der kommer en masse ny litteratur, som bibliotekerne skal forholde sig til. Man skal lave udvidelsen, og bibliotekerne skal bruge deres faglige kunne og kompetencer til at kunne hive de rigtige ting frem. Så bibliotekerne kommer ikke udenom at arbejde med den her nye litteratur. Så spørgsmålet er, hvor går grænsen? Skal man hjælpe med selv at skrive det, eller skal man bagefter komme og sige, du er ikke, man kommer ind i den materie under alle omstændigheder? Mm. Men man går ind i forlæggerrollen i det øjeblik, man er inde og skal være redaktør. Altså. Mm. Og går i virkeligheden ind og støtter, kan man sige, jer som forlæg, eller jer som saksøgning. Jo, det er heller ikke, at I skal sidde og læse alle deres udgivelser igennem. Men er det måske faciliteret sådan nogle udgiverklubber, hvor de så selv styrer det, ligesom at skrive og læse klubberne, altså på lige fod med det, hvor man lærer at producere en bog, udgive en bog, hvor man netop lærer indholdet. Og det vil måske i sidste ende, hvis det bliver en dominerende bevægelse, gøre det lidt nemmere for jer at vurdere indholdet også, hvad der er kvalitet og hvad der ikke er kvalitet, hvis det starter der. Mads, hvordan har du det med en forlægger? Eller bliver selv kan jeg bruge freelance-redaktørerne til koblet til? Altså, som jeg også sagde før, så er jeg jo sådan, altså, jeg er meget glad for den traditionelle bog, og jeg er meget glad for, jeg har lavet den her bog selv og udgivet den i mit eget forlag, Tinsoldat, men jeg udgiver ellers hos Politikken, og jeg er meget glad for det, og koordinerede også den her udgivelse, altså med snakke med Politikken om, hvornår det ville passe at gøre det. Og Politikken er et klogt forlag, de forstår godt, at det er også en fordel for dem, at jeg laver det her alene. Fordi det ligesom, det gør mig federe, at jeg har lavet den her bog, det vil sige, at jeg gør også meget federe i deres sammenhæng. Ikke? Så det der med, at man simpelthen stiller det der med selvudgiver og kalder det selvudgiver, det er som om, at så er man en særlig slags forfatter, og så er der de traditionelle forfattere. Jeg ser sagtens, at man kan være begge dele og have forskellige typer udgivelser. Det er det, jeg selv forestiller mig, at jeg fremover vil have en type udgivelse, som jeg udgiver i Tinsoldat-regi. Selv som er de slags ting, som forlagene ikke er specielt gode til at håndtere. For eksempel sådan en bog her, vil de ikke være særlig gode til at håndtere. Hvad for nogle fordele har du som forfatter ved overhovedet at bruge en fordel? Jamen, dels bliver jeg blåstemplet. Altså, dels hører jeg til en særlig race af forfattere, fordi jeg er sådan en, der kommer på et godt forlag. Det er en meget væsentlig ting. En anden ting er, at jeg får redaktørhjælp og alle de her ting, og jeg får distribution af den fysiske bog. Og jeg er ikke sikret at blive anmeldt, men lige så snart, at man hører en pulje af nogen, der kommer på nogle gode forlag og sådan noget, så er der meget stor sandsynlighed for, at aviserne anmelder ens bog osv. osv. Så man ryger ind i et bestemt type kredsløb, som er meget værdifuldt som forfatter at være en del af. Og der synes jeg så bare ikke, at det udelukker, at man laver de andre ting. Så jeg ser, det. Lise, det her blå stempel, som er på Mathildes bøg, er der så dag nede i hjørnet. Det tror jeg, det synes du godt ikke. Det er rart som bibliotekar at kunne forholde sig til, at der har siddet et stort forlag og udgivet noget, og der er en vis kvalitets. Altså man kan jo sige, det tager jo noget af biblioteket. Altså, det er selvudgivelsen eksploderer, der bliver jo så, hvis bibliotekerne skal ind og vurdere det, så bliver der jo kæmpe ressourcer, kan man sige, masser af ressourcer bliver brugt på den udvidelse. Men man kan sige, det øjeblik, at tingene har været inde i det, kan man sige, det litterære kredsløb, som forlag, anmeldelser, og så videre, hvor han lader til, jamen så er det jo, skal man sige, så er en del af arbejdet jo gjort, og dermed ikke sagt, at alt, hvad der så udkommer med igennem det system, er godt, men det er trods alt en kvalificering, at det har været igennem et forlag. Så man skal bare ikke undervurdere de ressourcer, det vil tage at skulle gennemgå alt det materiale, men samtidig synes jeg bare, det er utroligt vigtigt, at det materiale, vi så stiller til rådighed, også på de digitale platforme, også er det, vi så har valgt, altså udvalgelsen, og ikke bare det, der så kunne lave sådan en forretningsmodel om. Fordi det er der også en tendens til, at der bliver også meget styret
udefra, at nogle, hvad der kan lade sig gøre, frem for hvad vi egentlig vurderer er det bedste i stedet til rådighed. Ja. Jeg synes også, vi bliver nødt til i den verden, vi står overfor, at kigge på nye måder at samarbejde på. Og jeg ved ikke, om det der lige er måden at samarbejde på, men jeg tror, vi bliver nødt til at se, at der er jo ikke rigtig nogen regulering på digitale licenser, og det kan godt være, at det er en måde, og ligesom at bibliotekerne også får flere materialetyper og billigere tilgængelige, det er med egentlig at gå ind i processen. Så jeg tror, at vi skal passe på med at udelukke nogle af de ting ud fra en kommerciel betragtning også, om at vi gerne vil stille de her ting til rådighed for vores og jeg vil så lige sige, at der er jo også hele, kan man sige, feltet omkring performance-litteraturen, som vi har hørt om i formiddags. Der synes jeg så, at biblioteker har en rigtig vigtig opgave i forhold til at facilitere, at det her så kan finde sted. Altså performance-litteraturen, som kun finder sted, måske som værk, i det øjeblik, den bliver senest, eller finder sted i det fysiske rum på biblioteket, som jo, der er nogle eksempler på nu, og det kan så måske optages og bringes videre, fordi ellers får bibliotekerne jo heller ikke den, kan man sige, de værker ind i biblioteks. Vi har et spørgsmål fra salen. Vil du præsentere dig selv? Jeg er Holmqvist, Kulturbibliotekerne. Jeg vil godt vende lidt tilbage til sms-afstemningen, som var her i starten, hvorfor jeg stemte nej. Og det er ikke fordi, Jon, som du siger, så er der jo så er det en rivende udvikling, og du har også endnu, du tror, at det går rigtig, rigtig stærkt med e-bøger. Problemet er bare noget af det, som Lise sagde her til sidst, er, at det ikke er alting, som vi har adgang til at præsentere på bibliotekerne. Og sådan lige fordi, at tiden løber sådan lige 4.000 års bibliotekshistorie meget, meget kort, så har man jo rigtig mange år arbejdet på at give mere og mere adgang til, ja, til information og viden, og har et eller andet sted også sejret sig selv hjemme med det, og der er en masse ting, som ligger åbent på internettet, men det, som der sådan lidt sker her de senere år, det er også, at der er rigtig meget, som vi ikke kan give adgang til, fordi at rettighedshaverne ikke vil give os lov til det. Og tidligere har man jo en masse politikere til stede og sloges rigtig meget for, at man kunne give adgang til de her ting på bibliotekerne. Og Troels sagde, at content is king, det er jeg enig i. Men jeg kan bare ikke forstå, hvad det er, som har ændret sig nu, hvor formaterne er anderledes. På bibliotekerne der er vi selvfølgelig meget interesseret i, at rettighedshaverne de får deres penge for det, som de laver. For ellers så har vi heller ikke noget at præsentere, og de har ikke noget at leve af. Det eneste, som jeg synes er rigtig, rigtig vigtigt, det er, at der bliver mulighed for, at man på fair vis kan købe og give adgang til de ting, som udkommer, også i digitale formater. Så grunden til, at jeg stemte nej til, at jeg ikke tror, at de digitale formater er større om 5 år, det er fordi, at dem, som lærer mest af hinanden på verdensplan i øjeblikket, det er forlæggerne på, hvordan de kan begrænse adgang til det her. Og det synes jeg er et stort problem. Et enkelt eksempel er, at der sidder jo forskere rundt omkring, som publicerer i internationale tidsskrifter og også e-tidsskrifter, som ikke har adgang til deres egne artikler, fordi at de ikke har adgang til de her licenser. Jeg synes, det er et demokratisk problem, og det er også et problem sådan inspirationsmæssigt, og som Lise siger, at vi ikke kan stille de her ting til rådighed, som er væsentlige. Så det var en kommentar, og ja, jeg ved ikke, om det var et spørgsmål. Nej, det var en rigtig god kommentar. Og du siger, at det er et demokratisk problem, at bibliotekerne bliver afskåret fra at give adgang til den nye litteratur på en form, den form, som læserne gerne vil have. Det synes jeg, lyder vældig nu. Det er også et kommercielt problem i det. Og hvis vi siger noget i dag til politikerne, så er problemet jo, at forlagene vil have flere penge, end bibliotekerne har været villige til at give. Og det er jo en benhård forhandling et eller andet sted, hvor en af parterne til sidst, tror jeg, kommer til at ende med at give sig. Men når det sker, det er jo et godt spørgsmål. Har I noget ud med det? Altså man kan jo se det, den her udvikling som selvudgivelsers chance faktisk, fordi at de vil gerne låne dem ud på e-reolen. Og lige pludselig kan de blive eksponeret for, eller har de ikke lige så meget konkurrence inde på e-reolen, som de havde før. Ja. Man kan også sammenligne en drag parallel til filmstriben, som kører det samme koncept, at man kan udlåne, eller man kan lege og spille med film. Filmbranchen er ikke gået nedenom hjem på grund af, at filmstriben er kommet. Tværtimod kan man sige, at det faktisk øger behovet for at se film. Det øger konversationen omkring filmene. Og det kan ende i salg for instruktørerne og producenternes næste film, måske. Det er også lidt det samme som at se med, at der er mange forfattere, som rigtig gerne vil have beskyttet deres bøger med det, der hedder DRM-beskyttelse.
Hvorimod der så er nogle andre, som ser, at nej, vi vil hellere have det, der hedder vandmærkning i, så alle kan benytte det på deres medier, og de kan dele det med deres venner, selvom de faktisk ikke har betalt for det, vennerne. Fordi så bliver indholdet spredt, og så bliver ordet spredt, og så er det faktisk markedsføring til nogen, der måske aldrig ville have hørt om. Så det er, så man kan se på det på med to briller, skal man sige, 22 år. Jamen, altså jeg tror også, og det er også blevet sagt mange gange, vi er i sådan en mellemtid. Vi kommer nok hele tiden til at være i en tid, hvor tingene udvikler sig. Men altså, vi skal lave nogle forsøg med de her ting, og der tror jeg, at vi bliver nødt til at sætte os sammen med forlagene og finde ud af, hvordan kan vi lave nogle forsøg, så vi ikke låser hinanden for tid og evighed på nogle modeller, som måske er fornuftige i dag, men ikke er det i morgen. Så det er på den måde, vi skal komme i gang med det her, og så egentlig bruge statistikkerne, altså de resultater, der kommer ud af det her forsøg, til at finde ud af, hvad er så den rette vej at gå, og den tror jeg egentlig også forhåbentlig, at vi kan få forlag og ja, musikbranche og så videre til at være med til de her ting, hvis vi netop siger, at vi laver nogle forsøg sammen for at finde ud af, hvordan vi kan gøre det her i fremtiden. Og med de ord skal vi se her runde af for vores debat. Måske kan man sige, at der opstår en masse nye litteratur. Former, Mathilde, nye kreative formater, som bibliotekerne skal finde en måde at arbejde til. Der kan også være meget mere litteratur af den gode gammeldags trykte eller printede slags. Dem kommer du med. Lise, du siger, at vi bliver nødt til at investere vores faglighed som bibliotekar i at udvælge litteratur, så det gode ikke drukner i en anden strøm af massegenereret erotik og fantasy. Og Glenn, du siger, jeg kommer med den store digitale værktøjskasse, som kan hjælpe med at få det til at ske. Det var en form for opsummering. Tusind tak til panelet. Tak skal I have.